God dag alle sammen. Dag den 16. februar. Klokken den er næsten 10 nu. Jeg står over hos min kæreste. Vi starter lige morgenen ud med noget halvdårligt noget omkring videoerne. Grunden til, at der går nogle gange lige smule langsomt med videoerne, det er fordi jeg nogle gange har nogle problemer med filer og sådan noget. Ligesom det er sket nu. Det er sket for. Jeg havde redigeret en video. 10 minutter lang. Super duper. Der var en masse fede transitions. Der var en masse hyggeligt. Jeg synes egentlig, det var en rigtig god video. Jeg går så ind. Jeg render den. Der har ikke noget plads på min computer, så min computer render indtil den har fyldt det plads, der er tilbage op. Det var cirka 3 sekunder, fordi jeg havde kun 27 megabyte tilbage på min computer. Det er ikke utrolig meget. Så det jeg tror, jeg går ind på YouTube, hvad hedder det, for at uploade den. Det går meget hurtigt, fandt jeg ud af. Jeg tænker, det skulle ikke gå så hurtigt, da det er en 10 minutter lang video. Men videoen er så kun 3 sekunder lang, og det jeg så allerede har gjort, det er, at jeg har sættet alle clipsene til den blog, så jeg kan redigere den, og den er væk. Så en dårlig måde at starte ud med dagen på, men det skal ikke stoppe os for at være positiv. Så god træning senere forhåbentlig. Nu skal jeg bare ud og have noget mad. Så skal jeg lige lave nogle forskellige ting på min to-do-liste. Hvis på noget tidspunkt med den her video, at videokvaliteten er lidt smule anderledes, det er sådan, der er ikke lige så mange frames eller et eller andet, og det er lidt smule anderledes, så fordi jeg lige har ændret nogle settings på mit kamera, for at få kvaliteten til at være en lidt smule bedre. Jeg ved så ikke, om jeg har fucked det, og så gjort det værre, men så nu prøver jeg i hvert fald lige den her video, og se hvordan de her settings er. Og hvis I kan se nogen forskel, så sig lige om det er positivt eller negativt. Nu har det været super dejligt, ja, siden jeg kom til min kæreste i lørdags af vejret. Det har været on point hele ugen. Det er rigtig, rigtig dejligt. Det er stadig en lille smule koldt, men jeg har haft mulighed for at kun have en hoodie, lange bukser og mine støvler på. Undskyld jakke på, og det er sgu lang tid, siden jeg har haft det. Så ja, foråret nærmer sig stille og roligt, og det er super dejligt. Så kan vi se frem til varmere og længere dag, og det er sgu dejligt. Og ellers var det sådan en bit irriterende, at Alphalete havde et kæmpe udsalg. De sagde 50-95% af alle deres ting, og det er sgu meget godt. Udover jeg troede, det var, hvad hedder det, natten efter, for det var, jeg tror, det var lige på midnat, selve udsalget startede. Jeg troede så bare, det var dagen efter. Så 8 timer senere har de en t-shirt tilbage i extra large, og det er det eneste, de har tilbage. Så ja, jeg missede lige det store udsalg, men de laver udsalget, fordi de laver et distributionscenter i Irland, eller hvad hedder det, England. Jeg kan ikke lige huske, hvilken af to af dem det er. Men de laver distributionscenter i en af de to lande. Hvilket betyder, at hvis man køber fader for lidt, når de har det center, bliver forsendelsen for det første sikkert en lille smule billigere. Samtidig kan man slippe for 12. Og det er dejligt. Jeg har haft en smule problemer med min albu her på det sidste. Egentlig ikke, når jeg har lavet presøvelser som bænk. Generelt brystøvelser. Lidt smule, når jeg laver triceps. Det har jeg næsten altid haft. Og sådan lidt smule, når jeg laver noget skulder også. Men det største problem, jeg har haft, det er, når jeg laver dødløft. Specielt min højre albue, fordi den, jeg har, hvad hedder det, man kan sige. Når jeg laver over under, så har jeg min venstre over, og så har jeg min højre under. Og derfor når jeg sætter forholdsvis meget pres på min albue. Det gør rigtig, rigtig irriterende, fordi normalt er albuen ikke ligefrem noget, der sætter under pres, når man laver rygtræning. Men nu hvor jeg begynder at dødløfte rigtig, rigtig meget igen, bliver der sat meget pres på den. Så det er lidt smule irriterende, men jeg begynder at bruge Voltaren for at få smerten lidt smule væk. Og så prøver vi at forebygge det i fremtiden. Og så lader jeg være med at dødløfte næste gang, jeg skal træne ryg.
at prøve at tage sådan lidt med lidt en pause med at få tung vægt, så vi prøver at forebygge det, så fremtiden ikke har alt for mange smerter og skader i albuen. Vi har fået tøjet på, Alphalete hoodie, Revylon bukser, skal bare have mine Aldo-støvler på. Og det vi skal nu er at vi skal ned i et supermarked for at få fat i et målebånd, som jeg faktisk ikke kan snakke så meget om, men det er i hvert fald noget, jeg skal glæde jer til. Det er det eneste, jeg kan sige. Så fik vi fat i et mobbånd, og vi er hjemme igen. Det var ikke lige sådan et her, jeg ville have fat i, men ja, det koster kun 40 kroner, så det går sgu nok. Så har vi fået målt, hvad vi skulle. Jeg kan som sagt ikke sige noget om det, men nu er jeg i hvert fald blevet færdig med det. Jeg har sendt målene til den person, jeg skulle sende målene til. Så det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil gå ud og lave noget frokost. Vi har lavet noget på kød og bønner for nogle dage, siden mig og Sonja, så jeg tror bare, jeg spiser resten af det. Og så drikker jeg en lille smule sodavand for at få nogle hurtige kulhydrater, fordi jeg er rigtig, rigtig træt lige nu. Her omkring halvanden time skal vi op og træne, mig og Sonja. Hun er fri ved skole her klokken 2, og så er hun deroppe omkring klokken kvart i 3. Og det passer meget godt med, at hvis jeg går en lille smule over 2, så er det omkring der. Så det bliver fedt. B-træning. Fokus på en masse squat, variation af squat, som jeg også har gjort de sidste gange. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er fedt. Det er sjovt. Så det vil jeg, så det vil jeg gøre. Fuck.
Hvis det ikke lige er det røde af plastik, så skal vi møde ham her i Sjov, og så, af. Jo. Så møder vi ham, og han er i sin bil, og det er sådan en sænket lidt. Altså den der bil, der er nogen, der vil have lidt frist. Ja, det vil sige det. Så er blevet færdig med at spise. Vi har siddet sent lige spillet op, vi har siddet og kigget på nogle rohårede gravhunde videoer og bedler. Og det er nok også den, hvad hedder det, hund, jeg ville vælge, hvis jeg skulle vælge en. Af mange grunde. Så det jeg vil gøre nu, det er egentlig, at jeg vil sidde og redigere en lille smule. Og så vil jeg slutte den her vlog nu. Så jeg ikke bare fylder den med alt muligt mærkeligt. Så jeg vil egentlig engang bare sige, mange tak fordi I er med. Hej.